Ja, satan. Der havde jeg lidt regnet med, at jeg faktisk havde fået mit Daredevil skin, som jeg fortjent. Men det er jo man stadig gang med at give ud. Så det har jeg ikke fået endnu. Det er lidt irriterende. Nå, sådan er det. Der er nye challenges i dag. Og det er week 8 simpelthen. Der er der meget her. Ja, vi skal simpelthen... Keister is ready. Den venter vi med. Klarer off-game, fordi det er ikke spændende at se på. Kelsey Stark. Den, ja, der er der hele søvn nok allerede, så det er skide godt. Drive er kar, fru er rift. Okay. Kills, mens man hopper eller falder. Okay, den. Spændende. Og så Hedger, Doom, Henchmen og Stark Robots. 35 gange, det er lige en del. Og skal man besøge 5 named location i den samme match. Og så det her, den er ekstra en med, det giver ekstra. Det er... damage med AR eller Sniper Rifle. 15.000. Det bærer nok heller ikke i dag, men altså, vi kan da få lidt til den. Tænker jeg. Hvad er alle de her for noget? Nå, det er fordi, det er alle named locations, der er markeret. Okay, på den måde. Nå, ja. Lad os bare komme i gang. Hvor starter vi henne? Altså, den der med kister, den plejer at droppe, fordi man får ingen kister, når der er alle andre, der også gerne vil have dem. Måske Squiddy er nok ikke den værste, men stadigvæk. Vi skal have 5 kills i Stark. Jeg har nakket 2 her. Hvorfor er der ikke nogen manager? Hold om, det kom. Det er godt, han ikke kunne skyde på mig. Oh fuck, nej, så kommer der en med i hovedet på mig. Awww. Oh. Wow. Okay. Det måtte vi ikke. What? Så tager den der. Jeg kan ikke lide jer så hurtigt. Jeg bliver forvirret. Det er nok. Hun er meget traction her. Han er low ham op i mig. Ja, men han kan ikke gøre så meget. Han er one pump med mig. Så det er en knocked up, og så er der ham der, han er cracked. Ja, men jeg har ikke kommet derop. Nå, har du ikke match? Okay, altså nej. Det. Sådan, du er oppe. Wait, hvordan? Jeg har fået... What? Nå, så jeg har 5 kills. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg synes kun, jeg havde 4. Nå, måske Stark Robots, de tæller. Jeg tager en bil. Okay. Jeg har knocket en! Med min bil! Jeg knocker en med... ikke en bil. Knock en anden med ikke en bil. Ah, den ramte jeg ikke. Okay, men jeg vil lige... Hey. Dommer. Jeg kan ikke ramme nogen der med her. Oh fuck! Der kommer der en der også! Nej! Det er jo rene kaos det her! Yikes! Der er nogen lige herinde ved siden af. Hvad? Jeg vil jo kaste ud over. Ja. Det går skide godt det her. Ui, kan du smadre den? Nice. Jeg har... Jeg ligger nok. Er han død? Nice. Det må vi lige få færdigt det her. Jeg har 2 shock splashes. Du bliver sundt. Jeg er vækker det første skud i gram. Det synes jeg, der var lige på. Nå, okay. Den er et punch while jumping og falling. What the fuck? Ja, den tænker jeg også lidt over. Jeg har 1. Ja, jeg har 0. Ja. Der skal bare hoppe, mens man shotgun, og det kan jeg fortælle dig. Ja, det er jo, om det tæller, hvis man... Når man skal first en, man bare lige hopper og skyder. Det ved jeg ikke. Det må vi lige teste. Han død. Nice. Jeg ved ikke bare lige. Og det er, jeg har fået 2 linjer her igen. Okay, og ligesom prøver noget her. Og jeg er headshot på henchmans. Jamen har jeg ingen. Og jeg fik et, okay, det tæller også på robotter. Og hoppe eller hvad? Ja, jeg er første lane, mens jeg hoppede. Det tæller. Så det hjælper både og first og på robotter? Ja. Oh man. Hvor er han af? Hvor kravlede han hen? Han er en kravler. Han kravler derovre. Og han ligger herude. Op for søren da. Ja. Du skal stoppe med at kravle. Han er i bilen. Nej, jeg er sjovt, han er ved, han er ude. Han har 2 big pumps. Oh. Hov. Oh. Jeg ved hende at tage min våben. Jeg ved ikke helt, nej. Jeg tror, at det er ikke der omkring de fighter, så jeg tror... Nå, men det er prøver bare lige at gå herned. Der kommer bare et hold landende også nu. Altså... På dig, hvor er my golden stuff? Ja. Yeah. Stop på taget. Åh! Tag dem! Giv mig dem! Tak! Giv mig dem! Og de er med der beta end os.
Nej, wait, what? Mange tak, mange tak, mange tak. Hvor er det henne der? De har taget min bombe. Men, hej, hvad? Ja, jeg har ham rør mig ikke med. Okay. Hvis du backstabber os, så bliver sur. Så backstabber vi ham. Vi skal finde de andre. Nej, han er død til chopper. Han er ramt. Nice. Ja, der var en helikopteren. Der var en anden, der skød på den. Jo, men så er død. Er det vores ven, som prøver at redde os? Det er vores ven. Eller måske ikke. Jeg tror ikke det alligevel. Ham! Jamen jeg ved ikke, om han er... Der er nogen, der nødtykker endes på en side, som jeg gør ikke. Jeg ved ikke, om han er ond nu. Jeg ved ikke, hvad han laver. Jamen, det kan godt være, han er Gucci i stedet. Okay. Og nemt. Nice. Ja, man kan ikke lige... Der er begge siltet af. Vi gider ikke lige blive blandet. Nej. Der er en der. Oh, fuck. Fuck. Ej, jeg overshooter. Bare kørte du bare ud mig? Ja, jeg hoppede op, og du af. Nå, for fanden. Det var da, fordi de her, de var i tråd. Ja, jeg troede stadig, du var inde i den. Jeg danser. Kom bare lidt op. Correct. Det tæller også som jumping, fordi man kan stå stille i luften. For strapstræberen. Det lyder fair. Vi tager lige en sikre vej her. Da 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 da. Na. Der er nogen andre. Okay, skynd dig byg. Nej, kør! Vi kan ikke ramme på isen. Nå, jeg troede, at jeg ville have skulle komme med. Og så lige en ramp. Men så kommer du ned i den. Du skal... Nå, den der! Ja, der! Du var lige ved at komme over den. Og bare ud og flyv. Vi skal hedde sammen der. Nå, jamen der var en to. Ja, okay, det er vi lige i kanten. Det er fint. Bilen gik i stykker. Ja, han død. Og der er lige første spiller i spillet til at få et kill. First strike får jeg der. Fed. Ja. Fedt drar derop. Okay. Nå, jeg er crazy. Nok begge to. Nok begge to? Ja, det kan du ikke. Nok dem begge to, ja. Du er nok ikke nok dem begge to, jeg fortæller. Yikes! Nok den ene. Ja, men den er lidt strong. Jeg skal bare ned til den der. Jeg skyder bare lidt på dem, fordi de er på væsen. Jeg vil have ham. Du må dræbe ham. Okay. Jeg ødelægger bare deres spil. Jeg vil støde ham bare lige ham der. Ramte ham ikke, så det er lige meget. Jeg kan komme op på den her style pakke. Jeg har det fint. Okay, skide godt. Er en mini, inden du går fortsat? Men han mini er nok lidt. Ja, det gør han. Jeg tror, det er en lige fight. Oj. Okay, så snyder han lige der. Jeg kan ikke bygge mig der. Sådan der. Så kom. Jeg skulle vist drikke de mindeste igen, Pister. Nej, der var lige noget. Så der gav ham bare en kone. Han er bare forvirret. Ja, nej, okay. Ja. Sådan. Jeg kunne have skudt ham så mange gange. Han er bare... Hvordan kan det være, at jeg ikke tænker over, du har? Ja, jeg sad bare gemt mig her bag en kone, det så han ikke. Nå, jeg fik klaret det med headshots og jumping og falling også. En lame derovre. Sejt. Ja, jeg lander selv, der har en ret dårlig landing. Hvor stress er den? Wait, er han død af? Du har det gratis kill? Nope. What the fuck? Det larmer så meget. Oh nej. Der er en tank. Så er det godt dejligt derhen. Ja. Kør et off-road nu, synes jeg. Ja, men derfor så tager vi lige den her off-road bil her. Nej, for vi kommer ud på en god vej. Ja, men den har ikke noget, den har ikke noget fuel end det. Du siger bare til, når du skal et pick-up. Ja. Vent lige på mig. Nå, du hopper af. Hvem man er så? Bag! Talten. Bag! Ja. Kør! Nå. Fuck. Jamen, de udlægger mine builds. Nå, jeg er med. Jeg er med. Go. Men det er ikke så hurtigt, den er. Ah, nej, men de er hurtigere end dem. Og den tæller her. Ja, så skal vi til... Vi skal lige have en bedre bil. Det bliver den her. Det er som GTA, det her. Vi stjæler bare den ene bil efter den anden. Men halve mennesker er døde alligevel, så. Ja, det er rigtigt. Okay, den tæller her. What?
Nå, men det var da dejligt. Det var da langt væk fra Sweaty. Fint nok. Challenge started, men hvad? Hvor skal jeg? Du skal køre fra Sweaty til... Ja, det er til Misty eller et eller andet, eller sådan noget. Okay. Ja, det er ude af zonen. Det... Okay. Okay, du går bare all in på challenge, jeg kan lide det. Okay. Men vi ses senere, så. Ja, du... Bare forbered dig på at køre solo. Ja, yeah, okay. Du skal ikke køre efter mig nu. Åh, nej. Nej, I døde mit dæk! Åh, nej. Kom her. The devil has been woken. Åh, nej. Meget hurtigt, men du er ikke til at stå og fuel op og sådan ting. Nå, nej, det er derfor, jeg spørger. Ja, det tror jeg godt. Det... Ja, det er noget til fanden, den kan ikke køre. Okay. Men... Det kan man ikke. Det kunne man godt ved, dengang jeg er klar. Der giver nemlig ud af en bil, og så... Jeg er offentlig, så nu ved jeg ikke mere. Åh, nej. Nu kørte vi kraftede min Misty, om den totalt er leg. Okay. Så er du også princippet klaret den. Ja. Rift. Det er selvfølgelig rigtigt, det kan gå med. Ude bomben ind. Ja, 27 dommer. Han er correct. Hvem er dem? Det er jeg. Det ved jeg ikke. Okay. Jeg Men jeg skal bare pille sin lille finger, så dør jeg. Kan jeg også. Jeg ved ikke engang, hvor chesten er henne. Fryser tæller også, husk det. Ja. Fryser mig her. Okay, jeg har 4. Anything down here? Noops. Anything here? Noops. Nej, nu er der en i mit hus! Fucking ill. Oh, her. Eller er det en, der har været? Jo, der er en der. Jo, hvis der er, en kig. Er du snydt? Jeg ved ikke, der kommer ikke til noget. Så var du snydt. Det var nemt for mig. Jeg tror måske... Tænk lige sådan nogle frugtkasser, ikke også lige? Det må de godt lige gøre. Kan det gøre en kiste her? Nej, okay. Der er en kiste herinde, du. Ikke den? Ja, jeg ikke. Det har de, jeg skal... Heller ikke med noget som helst. Hvorhen er trappen ovenpå? Den er der ikke. Udenfor jo. Der er ikke nogen trappe. Jo, herovre mig. Jeg er virkelig... Jeg er fra den side af hele vejen, den vej rundt. Åh. Ej! Det er uheldigt, det kan jeg godt se. Nej, det er så ikke. Nej, det er derfor, det er lidt uheldigt. Der kommer en fil. Hvad fuck skete der? Jeg ved ikke mere. Tyg for Gary. Efter at det fik det dans. Det er godt teamwork. Jeg vil fandme få noget pis. jeg elsker den her lille chest her. Mange tak. Er du done også? Ja. Nice. Stille. Tak. Skide godt. Hey, jeg hjælper jer. Jeg hjælper jer, venner. I skal ikke skide meget. Det er de ligeglade med. Men hvor rammer det der ikke, dommer? Han er low. Der er ved en anden en. Han er low. Fedest. Jeg tror lige, han har noget. Det er undskyld. Der kan ramme. Kan heller ikke. Sådan. Godt ramt. Jeg fik det. Ah. Wait, what? Okay. Ham, den kom løbende bag ham. Jeg førstede, så no! Jeg ham også. Jeg ramte ingenting med min LMG her. Nej, det kunne jeg godt fornemme. Is the last of the beans? Fundet? Nej, eller ikke helt. Den sprang. Nå, er de bedt? Der er sådan nogle... And fab. Nej, men jeg blev ramt af en eller anden superpower, men jeg ved ikke hvor. Var det ikke bare mig? Ja, jeg håber ikke, du kunne skade mig. Det var dig. Det er bagfra. Det var dig, hej. Oh my god. Går rigtig godt lige nu. Er alle døde her? Det tror jeg, den flopper her. Der er en nok her. Ja, men der er sådan farlig, wow. Hvad hedder han? Yes. Wolverine? Ja. Fuck, jeg blev bange lige. Der er lagen nok, det eller noget. Ja, men det er fordi Wolverine har, så det er nok hans date. Det, jeg har lige healet, hallo. Jeg forstår ikke, hvor nogen er henne. Nej, så sidder nogen ude vest med den der Iron Man. Hvor man er i der? Ja, det er jo godt faktisk mig. Her måske. Ja, her. Nå, godt! Cracked her. Jamen, jeg tror ikke, de er sammen. Virkelig low her. Så. Og nok en over i den. Ja. Okay, så er der de sidste to. Og ham, den er ikke sammen. Men han er cracked. Getting in! Det er jo rigtig galt her.
Det går rigtig galt, det her. Gør det ved ham. Det går rigtig galt. Han er ved. Han er stadig ved. Ja, han er ved. Han er ved. Han var sidst. Jeg har ikke reloadet den. Du har ham, dumb buddy. Kæft, den er lort. Dommer. Dommer, du har den. Ja, hvem jeg ved. Ja, der. Du har ham, sådan. Ingen pres på hovedet, ingen pres på hovedet. Sådan, ja, der, du har den. Vi har aldrig tvivl. Ja, da! What the fuck? Det gik jo meget godt.